I denne video, der skal vi snakke lidt om de børn, som har det svært i overgang. Dem er der mange af. Og det kan jo enten være børn, som har det svært på den måde, at de kommer til at lave en masse ballade, kommer til at svinge vildt om sig med sin jakke i garderoben, eller siger, det gider jeg ikke, når de voksne siger, at nu skal vi noget andet, eller som ikke vil med på legepladsen, og når først de så er på legepladsen, så vil de ikke med ind igen, og dem, som altid skal tvinges rigtig mange gange til at hjælpe med at rydde op, eller til at gå ud og vaske sine hænder og tisse og alle de der ting. Eller det kan også være dem, som går i stå i overgangene. Dem, som ligesom zoner lidt ud, og hvor man skal vende tilbage mange gange og sige, nu skal du tage dine sko på, nu skal du tage din jakke på. Og så tænker man, nu kører det, nu er de i gang. Og så går man over for at hjælpe nogle andre, og så kommer man tilbage, og så sidder de og har taget sko og jakke på, men så er de så ikke kommet videre. Og så kan man så igen sige, har du fundet din hue? Hvad med nogle vanter? Har du nogle vanter, du skal på? Nå. Og lige så snart man forlader dem, så zoner de ud igen. Eller det kan også være de børn, som er med i garderoben, og de er ikke gået i stå, men de gør bare alt andet end det, de skal. Så bliver de lige optaget af, det nogle andre børn snakker om, og så står de der med ærmet halvt på, og det kommer aldrig videre, fordi at så er de lige optaget af den der snak, eller så de lige en Lego-klods, og så tænkte de, ej, det kunne være, at jeg lige skulle lægge den ind på plads, fordi det er godt at hjælpe med at rydde op, eller det kan også være, at de sådan ser, at der er nogle andre, der har brug for hjælp, og så begynder de lige at hjælpe de små med at få sko på, hvilket jo er rigtig sødt, men så har de stadigvæk kun fået deres eget ærmhal på, når alle andre er færdige. Der kan være alle mulige måder, det kan se ud på, men fælles for dem er, at der er noget, der bøvler i de der overgange, ikke? Og det kan også være overgangen fra hjem til børnehave. Det kan også være svært for rigtig mange. Det kan være svært for forældrene at få dem afsted, eller det kan være svært på vej derhen, eller det kan være svært at komme ind ad døren. Omvendt kan det også være svært at komme hjem igen. Det kan være svært at komme ud fra den stue der, hvor de legede. Det kan være svært for forældrene at få dem til at tage tøj på ud i garderoben. Eller det kan være svært at komme ud af døren for egentlig at komme hjem. Eller der kan være rigtig mange ting, der kan bøvle med de her overgange. Og når jeg hører om de børn, som på den ene eller den anden måde er udfordret i overgangene, og dem er der mange af, ikke? Fordi overgangen er bare noget bøvl. Og overgangen er på en eller anden måde altid lidt svært. Så når jeg hører om dem, så vil jeg nok være tilbøjelig til at starte en refleksion, som hedder, hvad må præcis det er, der gør det svært for dem. Hvad må det er, der er på spil? Bliver det uforudsigeligt? Jeg er med på, at vi gør det hver dag, og de burde have vendt sig til det, og de ved godt, hvad der skal ske, og vi gør det samme gang på gang, og det ligner sig selv. Og det gør det så bare alligevel ikke. Fordi hvis man går helt ned i børneperspektiv, så ser dagene nok rigtig forskellige ud. Fordi hvis vi skulle tage det med udgangspunkt i et barn, som siger nej tak til overgang, som er rigtig svære at få til at slippe det, de var i gang med, og få til at gå over til det, de skal til, så kan det være, at der er noget på spil med deres arbejdsudkommelse eller deres forarbejdningshastighed, hvilket vil sige, at deres hjerne er lidt længere tid om at processere den data, den får. Så selvom at de har oplevet det her igen og igen, så går der faktisk lige lidt længere tid, før deres hjerne har tænkt igennem, nå, det er det her, der er ved at ske. Så vil de vide, men når jeg har ryddet det her legetøj op, så vil jeg gå ud i garderoben, hvor de andre også er i gang med at tage tøj på. Så vil jeg tage alt mit tøj på i denne her rækkefølge, og så vil jeg gå ud på legepladsen. Det er det, vi tænker, der vil ske for dem, når vi siger, nu skal vi tage tøj på, for vi skal ud på legepladsen. Men det er bare ikke nødvendigvis det, der sker. Muligvis gør det, men muligvis gør det bare langsommere, end vi forventer, at det gør. Og hvis vi så rusher dem, skynder på dem, så bliver det sådan en, det er jeg slet ikke klar til. Stop lige, nej tak, det skal jeg ikke bede om. Eller, hvis vi sådan rigtig dykker ned i det, hvis nu vi forestillede os, at jeg satte et GoPro-kamera i panden på et af de her børn, så vil de 2 dage ikke se ens ud.
Fordi der er variationer. I dag leger jeg måske over i dette her krog med de her børn, som enten har nemt eller ikke så nemt ved at deltage i denne her overgang, som er det, jeg spejler mig i. Når vi kommer ud i garderoben, så er der den ene dag skal vi alle sammen måske have regntøj på, den anden dag kan vi måske nøjes med en jakke eller noget andet. Når vi sidder derude, så er der den ene dag måske en, der har sat sig på min plads, eller sidder meget tæt på mig, eller der er måske en dag, hvor der ikke er nogen, der sidder så tæt på mig. Måske er der en dag, hvor der er rigtig mange konflikter, som jeg sådan bliver forstyrret af, eller optaget af, eller ikke har lyst til at være i nærheden af. Det er der måske ikke den næste dag. Men jeg kan ikke vide det på forhånd. Jeg ved ikke, hvad jeg træder ud i den garderobe. Det er enormt uforudsigeligt i sådan en børnehave. Så vil jeg da hellere bare sige, ved du hvad, det tror jeg faktisk ikke, jeg har lyst til. Jeg tror bare, jeg bliver her. Der ved jeg lige, hvad jeg har forholdt mig til. Sådan. Især hvis vi som voksne ikke lige formår at få gjort overgangen til en rar og rolig ramme at være i. Og det kan være rigtig svært med overgangen. Og jeg plejer jo tit at spørge ind til, om de får sendt børn i garderoben i sådan mindre grupper. Fordi hvis der er noget, man ikke har lyst til at se fra sådan et GoPro-kameras vinkel, så er det 24 børn i den samme lille garderobe, hvor de hver har cirka sådan et stykke her at bevæge sig på, ikke? Fordi så sker der bare rigtig mange ting, som kan gøre det svært at overskue, ikke? Hvis vi snakker om de her børn, som går i stå i overgangen, som zoner lidt ud, så kunne man igen være nysgerrig på, hvor mange børn er der egentlig? Hvad foregår der egentlig rundt om dem lige nu? Hvor meget af det, de bliver distraheret af, men hvor meget af det også, de bliver overvældet af? Der er altså et lydscenarie, som bare er... Der foregår rigtig mange ting. Der flyver måske trøjer gennem luften. Der kommer arme, der svinger ud, fordi at nogen skal have en arm igennem et ærme. Og det er rigtig, rigtig mange indtryk på én gang. Og det kan man altså hurtigt blive overvældet af. Især når man ikke selv har besluttet sig for at være der, eller ikke har det der store forkrummede overblik, som voksne kan have. Eller nogle gange har vi heller ikke, vel? Men vi kan i det mindste se det oppefra. Vi ved, hvad vi skal gøre, hvis vi synes, det bliver for meget. Det er os, der har magten til at sige, okay, nu deler vi os lige op, eller noget. Ikke? Det kan børnene altså ikke. De skal bare være i det der ukontrollerede kaos. Ikke? Så reflektere over, kan det være det, der er på spil? Får vi egentlig skabt en ramme, som er nogenlunde overskuelig at være i, ude i den her garderobe? Eller skal der nogle tiltag til, sådan at det bliver en lidt mindre kaotisk scenarie? Og man kan også sige, kan vi understøtte visuelt, hvad det er, vi forventer af de her børn? Kan vi give dem et billede på, altså de her børn, som går i stå, hvor vi hele tiden skal hen og sige det næste skridt? Kan vi understøtte det visuelt, så vi ikke er nødt til at sige det hele tiden? Kan vi for alle børnene sætte noget piktogramagtigt op, som viser, hvilken rækkefølge de skal have tøjet på? Eller hvad er det for noget tøj, vi skal have på i dag? Så ikke I behøver individuelt at sige det til hver enkelt barn, fordi det der kollektive beskeder, det er heller ikke altid sådan ægte godt, vel? Så kan vi understøtte visuelt, hvad det er, vi forventer af dem? Hvad det er, de skal, altså hvad er de her trin fra A til B? Kan vi hjælpe deres arbejdsudkommelse med at huske alle de trin, der er fra A til B, når vi bevæger os inden fra stuen og ud på legepladsen? For der er faktisk ret mange små trin, når man tænker over det. Og så til allersidst, så kan man også lige snakke om, er det overgangen? Hvis nu I gør alle de her ting, hvis nu I har helt styr på at få lavet de her små grupper, og få lavet en overgang, der ikke er for kaotisk, og få visualiseret for dem, hvad er det, vi forventer, og hvad er det næste skridt. Alle de her ting. Hvis nu I tænker, det har vi helt styr på. Så kunne man måske overveje, om børnene ved, hvad det er, de skal bagefter. Og er trygge ved det, de skal bagefter. Ved de, hvad det vil sige, at vi skal på legepladsen? Ja, det betyder, at vi går ned ad trappen ud på legepladsen. Ja og nej. Fordi igen, så kommer man være tilbøjelig til at tænke, vi gør det her hver dag. Hver dag er de på legepladsen mellem 12 og 2, hvad er det her? Eller i vuggestuen. Hver eftermiddag er vi på legepladsen, eller hver mandag formiddag er vi på legepladsen. De kender det, de ved lige nøjagtigt, hvordan. Men der skal vi jo så bare lige huske, at hvis vi igen havde det her famøse GoPro-kamera i panden på en af de her børn, så ville hver dag på legepladsen se anderledes ud. Hver dag kommer de der ud med forskellige forudsætninger for
Om de kommer ind i en god legerelation, når de er derude. Om de er en del af et fællesskab, når de er derude. Og det handler om, hvordan har formiddagen været? Eller hvad der er gået forud for det? Er de blevet uvenner med deres bedste ven? Leger deres bedste ven med nogen andre? Har de fået gang i en mega fed leg, som de kan fortsætte ud på legepladsen? Havde de gang i en mega fed leg i går, som de kan huske at fortsætte? Når de kommer ud, har de så en fornemmelse af, hvad der kommer til at ske med dem selv? Om der er en voksen, som har sagt, hey, når vi kommer ud, så skal vi lege den her leg. Eller, hey, når vi kommer ud, så har du mulighed for at køre på cykel, gå over til gyngerne, lege alle mine kyllinger, komme hjem over ved vandposten, eller hvad det nu kan være. Ved de, hvad de har af reelle, konkrete muligheder, når de kommer ud? For hvis de ikke gør det, så kan legepladsen bare være et vakuum. 2 timer, hvor de ikke ved, om de er købt eller solgt. Om de skal prøve at arbejde sig ind i et legefællesskab, forgæves måske, i meget lang tid, uden støtte og hjælp fra en voksen. Fordi de voksne skal jo også have pauser her ofte, eller så er der et eller andet, der gør, at de ikke lige måske er der til at bakke op om de sociale relationer. Eller skal jeg stå helt alene i 2 timer, og bare lige mærke, hvor ensom jeg er, og se mine venner lege med hinanden, og jeg kan ikke komme ind i en leg, eller kan det også være det, der er på spil, når børn har det lidt svært i overgangen derover til. Eller hvis vi snakker overgangen hjemmefra over til børnehaven. Hvis de altid synes, det er rigtig svært at skulle afsted om morgenen hjemmefra og i børnehave, er det så fordi, de ikke rigtig ved, hvad de møder ind til derovre. De ved ikke fra dag til dag, om der er nogen, der griber dem, når de kommer. Forhåbentlig er der nogle voksne, der gør. Men er der nogle venner, der gør? Er der nogen, der bliver glad for at se mig? Er der nogen, der vil lade mig deltage i deres legefællesskab, når jeg træder ind ad døren? Er der nogen, der griber mig, hvis jeg står der og ikke lige ved, hvad jeg skal, og føler mig helt alene? Det ved de ikke. Måske har de noget med sig fra i går, der viser, at det kommer til at ske. Eller måske har de noget med sig fra i går, der viser, at det kommer ikke til at ske. Så hvis de virkelig ikke vil derover, handler det så om, at de har brug for, at der bliver skabt noget genkendeligt, noget forudsigeligt til, når de træder ind ad døren. Skal de møde sig den samme aktivitet hver morgen, fordi så ved de, hvad de kommer ind til? Skal de møde sig en voksen, der hjælper dem ind i en legerelation hver morgen, fordi så er de sikre på, okay, der er en, der griber mig. Det synes jeg er relevante refleksioner, man kan gøre sig, når man står med børn, der har det svært i overgang. Og det kan jo være, som jeg snakker om her, mange forskellige ting. Det kan se ud på mange forskellige måder, men nogle af refleksionerne er de samme. Ikke? Er der forudsigelighed? Ved de, hvad de skal? Stoler de på, at det, der kommer lige om lidt, er godt og noget, de har lyst til? Kan de overskue den ramme, som overgangen er? Hvad er det egentlig, der ligger til grund for, at det bliver svært for dem i den her overgang? Det er jeres undersøgelsesarbejde.